Velkommen til den her video. I dag skal vi unbox et par nye sko. Lad os bare komme i gang. Nu vil vi gå i gang med at pakke den op. Ja. Nu begynder vi så at pakke den her fætter op. Så det gør vi bare. Kom, bare hjælp. Så vi kan sætte det op. Yes. Åh, hvad? Sødt, hvor fede Yeezys, hva'? Så skal vi så lige have pakket det her op. Ja. Og så skal vi lige gå her. Jeg tror, vi er nødt til at hente en saks til det. Så, nu skal vi pakke dem her op. Og det gør vi så med en saks. Det er easy. Det er... Vi har nok min fod i. Se dem. Se dem lige en gang. Psycho fod i Isis. Og se dem. Prøv lige at se dem en gang. Så er der easy. Så skal vi prøve at hoppe. Og skoene kom til at se sådan her ud. Ja. Yeah. Ret fede easy sådan der.